Så har vi den 12. december, og vi har på opfordring en træning, der er side jump lunges i hver pause. Det vil sige, at vi har 50 sekunder, hvor vi laver en maveøvelse. Det er primært mave og core, planke selvfølgelig, masser af det. Så er det 30 sekunder, hvor vi laver side jump lunges. Det er der en venlig sjæl, der har spurgt, om vi kunne, og det kan vi selvfølgelig godt. Så prepare for butt death. Det er jo sådan, det er med dem. I skal ikke bruge noget udstyr. I skal bare sådan set have masser af mod på og give den maks gas. Det er alt mave, der overhovedet er af muskelmasse og core og selvfølgelig jeres lårballer, der kommer til at køre helt død. Jamen det er vist egentlig det, tror jeg. Og vi sætter tiden. Det er 20 minutter, og det er 30.50, og vi starter med side jump lunges. 5 sekunder. Så sætter uret i gang. Så laver vi nogle side jump lunges. 30 sekunder. Husk, ret ryggen, bagdelen tilbage, godt ned i knæ. Jo længere ned i knæ I kommer, jo mere tager den altså fat i jeres balle. Så I må jo selv om, hvor meget I vil træne jeres baller. Men det er jo det, vi efterlyser. Så bare se at komme der ned af. Så kommer I ned, laver en dolphin knee-ins. Så det vil sige knæ og op her. Husk, når I kommer op her, skub hovedet ned mellem skuldrene. Næste øvelse er plank jacks, og dem kan I lave enten på albuerne eller på hænderne. Og i med er selvfølgelig en masse planke, kommer I også til at kunne mærke jeres skulder. Husk, når I laver den her, kom op mellem hver. Pas på, at I ikke bare bliver hernede. Op, op. Frogger's lift off. Prøv masser af gange.
10 sekunder. Så er det side crunch, som vi blev enige om, at vi nok manglede lidt træning til. Så det bliver i dag igen. Jeg kan faktisk mærke det fra forleden. Fem sekunder. Side jump lunges. Så er det til den anden side. Jeg skal lige have noget vand. Sørg for at ligge nogenlunde med siden til. Løft op med siden til. Pas på, at I ikke vælter for meget bagud. Så skal vi ned og lave reverse crunch her bagefter, så I skal ned på gulvet og ligge på ryggen. Reverse crunch, toe touch. Så vi laver en løfter og en op. Så er jump lunges igen. Så kommer I ned igen. Så laver I sådan en sving over til den anden side, sving over, så
når man kan mærke, at man begynder at spænde i lænden, så er det fordi ens mavemuskler lige bliver lidt træt i det. Så er det altså bedre at holde en pause. Plank, elbow, tuck under, leg lift. Så vi tager albuen ned til den anden albu, løft, løft, løft. Vi tager igen side jump lunges, og så er det side plank til den anden side. Side plank. Jump lunges. Igen. Så skal I ned og lave en supergirl plank reach, så I løfter arm og ben, ind og rør. Kom op her, løfte, ind og rør. Og I skal ikke skynde jer her. Få balancen. Benet op, armen op. Så er jump lunges. Commando plank, eller walk plank, ned, ned, op, op, ned, skift side, I starter med, skiftevis højre og venstre. Prøv at holde kroppen i ro.
Så er det jump lunges igen. Ned i knæ. Bagdelen bagud. Så skal vi ned. Lige lave en enkelt øvelse for lænden. Så gør vi det. Den ene arm under her. Så løfter jeg op. Skifter. Og ned. Løfter op. Og skifter. Og ned. Op. Skifter. Op. Side jump lunges. Så skal vi ned og lave den, der hedder 4-4-4. Mange af jer kender den nok. Men ned på ryggen. Så I laver 1, 2, 3, 4, så bliver I oppe, 1, 2, 3, 4, og så holder I den, 1, 2, 3, 4, forfra, stille og roligt, lad være med at skynde jer. Hold lænden i gulvet her. Jeg holder lige. Side jump lunges. Så skal vi ned og lave side to side frogger. En planke. Kom ned her. Så hopper I med begge ben ud. Så modsat knæ til albue her. Tilbage. Sørg for at holde bagdelen nede. Så skal vi lave side jump lunges sidste gang. Og så skal vi lave scissors som den aller sidste. Lænd i gulvet. Langsomt.
husk at holde lænden i gulvet. Hvis I ikke holder lænden i gulvet, så får I altså ikke spændt maven. Så bruger I jeres lår eller hoftebøjerne eller noget andet. I snyder i hvert fald jer selv. Sådan nogle side jump lunges. Det er jo ikke sådan, at man får pulsen fuldstændig crazy op, og at man dør fuldstændig i benene. Men det plejer at komme snigende senere på dagen, dagen efter, og måske endda dagen efter igen. Men det var på opfordring. Jeg nævner ingen navn, da du risikerer at blive spammet og skældt ud for ømme baller. Så you know who you are. Vi ses. Der er julekalender, hvis I har lyst om lidt.